Mopsi! Og Krille. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Vi hopper 10, 20, 30, 40 og 50, 60, 70, 80 og 90. Og når vi når til 100, ja, så er der ikke mere. Så ved du jo godt, hvad der sker. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Vi hopper 10, 20, 30, 40 og 50, 60, 70, 80 og 90. Og når vi når til 100, ja, så er der ikke mere. Så ved du jo godt, hvad der sker. Thank you.